kan bestille Gørslev Skovindustris produkter døgnet rundt på vores hjemmeside. Ring til os, hvis du har brug for råd om vores produkter, fyring eller vejledning til at bruge hjemmesiden. Det løse brænde fra Gørslev Skovindustri leveres med en containerlastbil. Vi planlægger leveringen, så bilerne kan køre ruterne med en fuld last. Det er til gavn for både prisen og miljøet. Vores containere er opdelt i rum. På den måde kan vi levere forskellige produkter og til flere kunder med samme container. Når vi læser containerne, er vi omhyggelige med, at vores kunder får den nøjagtige mængde. Normalt leverer vi inden for 10 arbejdsdage. Vær opmærksom på, at vores lastbiler kræver plads til at svinge ind i indkørslen. Ved aflæsning kræves normalt 4 meter i højden og 3 meter i bredden. Når vi skal levere det løse brænde på det ønskede aftipningssted, er det vores kunders eget ansvar, at indkørslen er kørefast til en tung lastbil. Skal vi køre på fliser eller kloakdæksler, er det derfor kunden, som tager ansvar for, at vi kan passere, da det ikke kan bedømmes af chaufføren. Hvis pladsen eller underlaget ikke er stærkt nok, forsøger vi at levere varerne så tæt på det aftalte sted som muligt. Vi kan ikke tippe af, hvis der er lavt hængende tråde fra elmaster eller lignende, da ladet løftes op i ca. 7-8 meters højde. Gørslev Skovindustri ønsker dig god fornøjelse med vores produkter og ser frem til at betjene dig.